helt op på toppen af, af det højeste punkt her ved Capo Orlando, cirka 100 meter. Der er et, vi kalder Santuario, som er en gammel kirke, der besøges få gange om året af, af byens beboere. Vi puster lidt, for det har været hårdt at, at gå op her, men det er en pragtfuld udsigt heroppefra, ud over vandet op imod Palermo. Man kan faktisk se helt op til Cefalù, som ligger 60 km herfra. Og til den anden side, der har vi Bolo og Gioiosa Maria. Det er det yderste punkt, Gioiosa Maria. Efter det, så kommer Patti og Milazzo. Og i sidste ende med Messina, som er 80 km oppe. Men prøv at filme lidt rundt. Ved siden af der er der en, en gammel ruin, som har været ligesom en slags fæstningsborg for mange, mange hundrede år siden. Og her har vi en, en gammel brønd. Hernede har vi ruinerne fra, fra fæstningsborgen. Meget interessant. Vi kan gå op og kigge heroppe også. Ja. Flot udsigt herfra, ned over stranden. Det ligger op bagved cirka 3 km midt i billedet. Længst ude her, der har vi så Vulcano og Lipari, og vi har lige skimt Stromboli bagved. Den ligger cirka 50 km ude. Og så er der Salina, Filicudi og Alicudi.